Direkte demokrati er, hvor borgerne selv træffer alle beslutningerne. Det stammer fra oldtidens ting, men politik er blevet for besværligt og omfattende i dag til, at det kan lade sig gøre. I direkte demokrati er det nødvendigt med mange folkeafstemninger. I dag er der få elementer af direkte demokrati i Danmark, f.eks. folkeafstemninger, når der skal ændres i grundloven. I løbet af de sidste 100 år har det kun været 17 folkeafstemninger i Danmark. Her har vi nemlig repræsentativt demokrati. Det betyder, at borgerne selv vælger repræsentanter til at træffe beslutninger. Repræsentanterne fungerer altså som et slags mellemled mellem borgere og beslutninger. Det danske demokrati er altså karakteriseret af repræsentativt demokrati med få elementer af direkte demokrati. Det mest demokratiske er i princippet direkte demokrati. Her kan alle få lov til at have indflydelse på alle beslutninger. Problemet med det direkte demokrati er, at det er upraktisk og vil tage for lang tid at få beslutninger igennem. Et konkurrencedemokrati er et demokrati, hvor partierne indbyrdes kæmper om at få magten. Der skal helst være så lidt folkelig deltagelse som muligt, og det parti, der bliver valgt, skal træffe alle beslutningerne. Tanken bag konkurrencedemokratiet er, at samfundet bliver mere effektivt. I et konkurrencedemokrati vil man gerne have, at folket bare er aktive, når der skal vælges, og succeskriteriet i et konkurrencedemokrati er altså at få mange stemmer. I et deltagelsesdemokrati går man ind for så stor folkelig deltagelse som muligt, også imellem valgene. Det kan fx være, at borgerne er aktive i samfundet, i organisationer og græsrodsbevægelser. Det danske demokrati er en blanding mellem de to. Partierne går selvfølgelig op i, at der er så stor folkelig deltagelse omkring valget, så de kan få flest mulige stemmer, men der er også mange deltagelsesdemokratiske elementer. For eksempel kan man være aktiv i ungdomspartier eller samle ind for Røde Kors. Det mest demokratiske må være deltagelsesdemokratiet. Her har folk en mulighed for at være politisk aktiv og lære en politik imellem valgene. Hvis det danske demokrati var et rent konkurrencedemokrati, ville det i sidste ende komme til at handle mere om, hvilke partier, der for eksempel har flest penge til at lave de bedste kampagner til valgene, og på den måde få mange vælgere. Deltagelsesdemokratiet er mere demokratisk, fordi folket har mulighed for at lære mere om politik. I et parlamentarisk demokrati er det os vælgere, der afgør, hvem der skal i Folketinget. Vi vælger dog ikke direkte, hvem der skal i regeringen. Det er dem, vi har valgt til Folketinget, som finder ud af det. Det danske demokrati er et parlamentarisk system. I et præsidentalt system vælger folket direkte, hvem der skal være præsident. Præsidenten vælger herefter sin regering. I USA har man den opfattelse, at det giver et mere demokratisk grundlag at arbejde ud fra. Hvilket system det er det mest demokratiske, kommer an på hvilke øjne man ser med, og hvilken politisk kultur man er vokset op med. Figuren viser den normative styringskæde. Normativ betyder, hvordan noget bør være. Den normative styringskæde er altså en model af, hvordan styringskæden bør se ud. I bunden har vi borgerne, her stammer magten fra, og borgerne i Danmark har folkesuverænitet. Af praktiske hensyn giver vi magten videre via stemmeafgivelsen, og det er vores eneste opgave. Vi giver magten videre til Folketinget, som altså også er kaldt den lovgivende magt. Der er 179 mandater i Folketinget, og det er dem, som vedtager lov og sørger for, at regeringen udfører deres arbejde ordentligt. I Danmark har vi forholdstalsvalg. Det betyder, at hvis der for eksempel er 10%, der vælger Venstre, så skal Venstre have ca. 10% af mandatpladserne i Folketinget. Efter vi har afgivet vores stemme, skal Folketinget danne en regering. Her gælder det parlamentariske princip, hvilket betyder, at de partier, som er valgt ind i Folketinget, mødes til en dronningerunde, hvor de så bestemmer, hvem der skal være i regeringen. Negativ parlamentarisme betyder, at statsministeren kan blive siddende, så længe der ikke er et flertal imod ham. Positiv parlamentarisme er, at statsministeren hele tiden skal have et flertal med sig. Når Folketinget har dannet regeringen, er deres opgave slut. Nu er magten de næste 4 år givet videre til regeringen, som er den udøvende magt. I regeringen udpeger statsministeren sin regering og sine ministre. Styring i landet er inddelt i ministerier, for eksempel Forsvarsministeriet, Undervisningsministeriet og Indenrigsministeriet. Ministeren er nu den øverste magt inden for en bestemt forvaltning, men han kan godt blive skiftet ud.
Det betyder dog ikke, at embedsmændene under ham bliver skiftet ud. Det er helt almindelige jobs. Embedsmændene, departementschefen og de fuldmægtige skal altid være loyale over for ministeren. Det kalder man loyalitetsprincippet. Der er pile mellem forvaltningen og regeringen, fordi departementschefen også er med til at rådgive ministeren op i regeringen. Folketinget vedtager en lov, men det er embedsmændene, som sørger for, at det kommer til at ske, at lovene kommer ud til borgerne. På den måde implementerer de lovgivningen. Legalitetsprincippet går ud på, at borgerne accepterer lovene som rimelige, fordi de er vedtaget demokratisk. Den normative styringskæde kan beskrives som et rent konkurrencedemokrati. Ved at sammenligne med en mere virkelighedsnær styringskæde, kan vi se, at den giver et mere realistisk billede af systemet. Systemet bliver altså påvirket udefra af medier, eksperter, græsrodsbevægelser, EU, politiske partier og interesseorganisationer.